Inde i cellen åbnes DNA'et af enzymet helicase, som er den grønne halvcirkel. Den skiller nu baseparerne fra hinanden. Der laves nu en kopi af denne ene DNA-streng, som er komplementær til skabelonstrengen. Denne kopi af DNA'et kaldes RNA. Ved RNA gælder baseparingsreglerne stadig. Dog skiftes T ud med U, så U nu sættes over for A, mens G stadig sættes over for C. Ved kopiering af DNA'et fraspaldes 2 fosfatgrupper, så ryggraden af DNA'et bliver til en række med fosfat og sukker. I DNA er der både kodende sekvenser exons og kodende sekvenser introns. I første omgang laves der altså en RNA-streng med både exons og introns. Inden RNA kommer ud i cytoplasmaen, klippes intronens delene fra splitosomerne, der kaldes snRNA. Resultatet efter denne afklipning kaldes mRNA. mRNA glider ud af cellens cytoplasma og finder et ribosomfragment at binde sig til. På samme tid lukkes DNA-strengen sig sammen igen inde i cellekernen. tRNA, hvor T står for transporterer aminosyre fra cytoplasmaen hen til ribosomfragmenten, som er opbygget af proteiner med der allerede påhængende mRNA. Der kommer herefter en anden ribosomfragment, som lukker dem sammen, og det bliver nu dannet et fuldt funktionelt ribosom. tRNA har en triplet, altså 3 baser, der modsvarende 3 baser på mRNA. Efter baseparingsprincippet sammenkobler tRNA's triplet sammen med mRNA's triplet. På tRNA er der koblet en aminosyre, som modsvarer den genetiske kode. Snart kommer der endnu et tRNA, som har en triplet, der modsvarer den næste triplet mRNA. De 2 naboaminosyrer sammenkobles ved hjælp af ribosomet og noget cellulær energi. Den første aminosyre afkobles altså fra det første tRNA. tRNA'et uden aminosyre flytter sig ud fra ribosomet, og dette gør, at der nu er brug for en ny tRNA, som har en triplet. Det modsvarer den næste triplet på mRNA'et. Samme proces sker igen, hvor aminosyrene kobles sammen, når der på et tidspunkt kommer en stopkode, vil denne proces stoppe, og man bliver efterladt med et tredimensionelt protein, bestående af forskellige aminosyrer, hvor funktionen af det enkelte protein afhænger meget af formen, den tager sig.